Torsdag aften vandt Niklas Kany i Vækstprisen som årets væksteventyr. Han har stiftet firmaet Mentor Danmark, der nu omsætter for et tocifret millionbeløb. Godmorgen, Niklas. Jeg har kløjt i dit efternavn hele morgenen her. Ja. Kany. Jeg fik den. Tillykke med prisen. Den står her. Jo, tak. Og du har simpelthen skabt et firma, som nu omsætter for et tocifret millionbeløb. Ret flot gået. I tilbyder lektiehjælp til unge mennesker. Og når jeg sådan tænker lektiehjælp, så tænker jeg jo lidt på, at det måske er sådan et job, man har efter skolen, når man er teenager, og så hjælper nogle af sine klassekammerater og tjener et par håndører på det her. Men altså, som sagt, så er der rigtig godt gang i firmaet. Troede du på det her projekt hele vejen? Ja, det gjorde jeg egentlig fra starten af. Jeg droppede ud af universitetet, og synes egentlig, eller folk omkring mig synes, det var lidt tosset, at jeg lige pludselig ville stoppe uddannelsen på universitetet for at starte et lektiefirma. Men jeg gik all in fra starten af. Jeg startede virksomheder før og vidste, hvad der skulle til for at lykkes med det. Så det var all in fra starten af, og 24/7 fra dag 1. Så jeg troede på det. Og Mentor Danmark, som dit firma det hedder, det var du nødt til at droppe ud af din økonomiuddannelse for at ligesom få sat gang i det her firma. Hvor meget har du arbejdet? Jamen altså, det er 24/7, og det er, folk spørger mig, jeg arbejder tit, og der søger de sådan lidt timeantal, og der er det i hvert fald plus 100 timer om ugen, men jeg plejer at sige 24/7, fordi det netop er, man lever Mentor Danmark, man drømmer Mentor Danmark, og forsøger hele tiden at forbedre det projekt, man er gang i. Så det er rigtig meget tid, man bruger på det. Men når det er ens eget, føles det så, tror du, som os andre, der går på arbejde hos nogle andre? Jamen, så er det jo lidt ens baby. Det er jo sådan er det. Men det er heller ikke svært at arbejde så meget for den, når man brænder så meget for det, man laver. Så det går. Og nu har jeg et par gange sagt, at I omsætter for et tocifret millionbeløb. Er du så rig nu? Altså, nu bruger vi jo alle vores midler til at udvikle vores medarbejdere, til at ekspandere. Vi er startet både i Norge og Sverige, så vi går i nogenlunde i nul. Og jeg bor stadigvæk i en etværelseslejlighed med min kæreste, så længe hun kan holde det ud. Og har været den lavest lønnet indtil for 2 måneder siden, så det er ikke fordi, jeg kører rundt i store biler og fører mig frem. Det vil være synd at sige. Men hører det ikke med, fordi du er direktør? Altså, skal du ikke snart have en smart bil og gå i noget jakkesæt og sådan noget? Jeg har da blæser på en gang imellem, hvis det ikke er hjælp. Nej, altså det er ikke ånden i Mentor Danmark. Det er ikke at køre den stil. Vi er en organisation, der består af mennesker, der brænder for at gøre en forskel for børn og unge, så det vil slet ikke hænge sammen med vores værdier. Ja, fordi det er nemlig præcis lektiehjælp, som I tilbyder. Jeg må for mit eget velkommen indrømme, at jeg ikke er super skarp i matematik, for eksempel. Nu har jeg en dreng, der bevæger sig op, snart skal han i 7. og sådan noget, og jeg begynder ikke at kunne følge fuldstændig med, så jeg kunne måske godt bruge noget lektiehjælp derhjemme. Ja. Hvordan foregår det? Jamen, så ringer man ind til os og hører, så spørger vi til, hvad behovet er og hvad der er brug for. Så har vi har jo 1200 ansatte lektiehjælpere. Så vi finder det bedst mulige match til dit barn ud fra geografisk afstand, faglighed, pædagogik. Der er nogen, der er gode til store børn, nogen er bedre til mindre børn. Og alle de her undervisere, de er screenet og testet både fagligt og pædagogisk. Så når vi har lavet det rette match, så kommer vedkommende ud til dig, eller til jer, og så tager I det, vi kalder en forløbsteam, hvor I snakker om, hvad det er, der er brug for, og passer skemaerne sammen, kan det tidsmæssigt også hænge sammen. Og så derefter så tager vi så en snak igen og finder ud af, hvordan skal vi sælge sådan nogle klippekort, hvordan skal forløbet sættes op? Skal det være en afdragsordning? Skal det være, hvordan skal det hænge sammen? Hvad er det for nogle klippekort? Jamen, vi kører sådan nogle 10, 20, 40 clips, hvor det er 2 timer ad gangen. Så efter hver undervisningsgang, så får man, vi har bygget et system, der hedder Mentor Online, så får man en rapport online, hvor man kan se, hvad er gået godt, hvad er gået mindre godt, hvad skal man huske til næste gang, som holder styr på lektierne. Der er endda sådan en graf på, hvor høj var motivationen i dag. Og selvstændigheden og emneforståelsen og sådan nogle ting. Så det er, hvad kan man sige, professionelt organiseret, sådan så at du også som forældre kan følge med på sidelinjen i, hvad er det, der foregår med din barns lektier. Det er jo andre folks børn, det her. Hvad er det, der driver dig? Altså, hvorfor vil du gerne have, at de bliver dygtige? Jamen, jeg har jo selv undervist i rigtig mange år, og brænder for det her med at lære fra mig. Både som vikar i folkeskolen i rigtig mange år, og som badmintontræner på både bredde- og eliteniveau. Og det der med, når man rammer noget, hvor man kan mærke, at dem, man har med at gøre, de synes, det er sjovt, og man kan rykke nogle grænser, altså det er bare det, der gør det hele værd.
Ja, og jeg vil nemlig gerne lige læse en lille, hvad kan man sige, hilsen fra en af dem, som du har hjulpet, fordi I får ret jævnligt hilsner fra forældre, ikke? Og der er en, der lyder sådan her. Min datters mentor, Ophelia, har ikke blot ændret min datters faglige niveau, men også hendes fremtid. Før hun fik en mentor, var matematik skrækfaget, det er ligesom hjemme hos os, men nu glæder hun sig til timerne i skolen og har fået meget bedre selvtillid. Vores mentor har skabt et lille mirakel her i familien, og det er Randi Hjortholm fra København, der sender det her. Hvad betyder det egentlig for dig at få den slags beskeder her? Det er jo sådan nogle henvendelser, når vi får dem, og det gør vi efterhånden rigtig, rigtig tit, så det er jo sådan noget, man får helt gåsehud af, og der føler man virkelig, at man gør en forskel. Det er noget, der bliver læst op inde på kontoret, og som alle sådan lige løfter sig over, at man har også inde på kontoret føler, at selvom man sidder og matcher og gør nogle ting inde på kontoret, jamen så også derfra føler man virkelig, at man gør en forskel. Så det er jo sådan nogle historier, vi alle sammen arbejder for og brænder for at komme ud med. Men nu har der jo været stor ballade i folkeskolen, og der har været skolereform og sådan noget. Der burde jo min egen søn gå i lektiecafé hver dag, eller i hvert fald 4 gange om ugen. Ja. Hvorfor tror du, at der stadigvæk er brug for så meget lektiehjælp i Danmark? Jamen nu tror jeg også, altså der har været meget medieomtale omkring de her lektiecaféer, og der er meget svingende niveau ude på skolerne. Jeg ved fra, jeg har en stor omgangskreds blandt lærere, jeg ved, der bliver knoklet rigtig meget for at løfte den her reform på en god måde. Men der er meget svingende niveau i lektiecaféerne rundt omkring, det er i hvert fald det, vi hører. Hvor der måske er en pædagog eller en lærer til 2-3 klasser, og der er det altså ikke, det er under 2 minutter, hvis man kan sin matematik i gennemsnit per elev i timen. Og jamen der hos os, der er det 60 minutter i timen, det er en til en, man sidder med lige præcis det, du har brug for. Det er hjemmet, det er trygge rammer, og det er med en, som selv brænder for det fag, der bliver undervist i. Så jeg vil sige, vi er egentlig ikke i konkurrence med lektiecaféerne på den måde. Vi er mere i konkurrence med et sort marked, som hele tiden og altid har eksisteret. Vi har jo ikke opfundet lektiehjælp, vi har organiseret det på en professionel måde. Og det har mere været en kollegaens datter, eller naboens søn, eller noget lignende, hvor der ikke engang har været styr på rent straf- og børnetest tidligere. Så det er mere det marked, hvor vi er inde og hvad kan man sige, løfte en opgave. Og det må man sige, det har I gjort ret perfekt. Jeg vil i hvert fald ønske dig rigtig meget tillykke med prisen, og god jul, når vi kommer dertil, og tak fordi du kiggede med. Mange tak. I lige måde.